Vi skal se på opgave 1 for prøven uden hjælpemidler. Og vi har fået givet to vektorer. Den ene vektor A, det er den 3-4 vektor. Og B, det er så to t vektor, hvor t er et tal. Og opgaven går ud på at bestemme værdien af tallet t, sådan så a vektor og b vektor bliver ortogonale, også kaldet vinkelret. Og det man så skal vide, det er, at hvis man ved om to vektorer, at de ikke er nulvektor, eller det siger også, at hvis både a og b er egentlige, så gælder der det, at de to vektorer, de er ortogonale, hvis og kun hvis deres prikprodukt giver 0. Så for at undersøge, hvad tallet t skal være, så vil vi kigge på prikproduktet. Så vi skriver op, a er vinkelret på b-vektor, hvis og kun hvis prikproduktet mellem a og b-vektor er 0, og hvis og kun hvis det gælder, fordi de er egentlige, 3, 4 er i hvert fald ikke 0-vektoren, og fordi der står to tal på x-koordinaten for b, så ved vi også, at b ikke er 0-vektoren. Så den er god nok. A-vektor, det var 3, 4. B-vektor, det var 2, t. Og vi skal undersøge, hvad t skal være, for at det her prikprodukt giver 0. Prikproduktet regner man ud ved at sige x-koordinat gang x-koordinat plus y-koordinat gang y-koordinat. Så x-koordinat gang x-koordinat, det giver 3 gange med 2, plus 4 gange med t, er lige med 0. Og så står der her, 3 gange 2 giver et 6-tal, og hvis vi nu trækker 6 fra begge sider, så står der, at 4t er lige med minus 6. Og hvis jeg så dividerer med 4 på begge sider, så står der, at t er lige med minus 6 fjerdedele. Og hvis vi lige lynhurtigt forkorter med et total, både i tal og i nævner, så står der, at t er lige med minus 3 halve. Men når man nu regner sådan nogle opgaver som dem her, så kan det være meget godt lige at kontrollere. Så lad os lave en kontrol. Så det vi har fundet ud af, det er, at b-vektor, den skal være 2 minus 3 halve. Og den b-vektor, vi ledte efter, det var den, der gjorde, at de skulle være vinkelrette. Så lad os prøve at se, om vores prikprodukt giver 0. X-koordinat gang x-koordinat, 3 gange 2 giver 6, plus, så skal vi sige y-koordinat gange y-koordinat, så det er 4 gange med minus 3 halve. Det giver 4 gange 3 giver minus 12, divideret med 2 og de halve der. Og så står her 6 minus 6, det giver 0. Så vi har regnet rigtigt.